Hej og velkommen til Rystelse. Rystelse er en podcast for Hjernerystelsesforeningen, og i dag så skal vi altså tale om Erland Loes roman Doppler. Vi gør det med særligt fokus på, at hvad hvis ham her Dopplers ekstreme adfærd egentlig ikke kun handler om samfundskritikken, men det altså også handler om den her alvorlige hjernerystelse, han får i starten af bogen. Vi kommer til at analysere og fortolke bogen, så vi ligesom får en dybere mening med det hele. Til at hjælpe os, så har vi fået besøg af psykolog og livskrisespecialist Bjarne Pedersen. Velkommen til, Bjarne. Jo tak, det er en fornøjelse at være her. Tak. Kan du kort fortælle lidt om, hvem du er og hvad du laver til dagligt? Jo, selvfølgelig. Jeg hedder Bjarne Pedersen. Jeg er 54 år gammel og bor med min kone Lone og vores 3 børn. Til dagligt der arbejder jeg som psykolog, som du også lige sagde, hvor jeg ligesom hjælper mennesker med at finde fodfæste igen, når livet rammer hårdt. Og det kan være alt fra stress og sygdom til noget større identitetskriser. Det lyder spændende. Ja, jeg kender jo allerede historien, fordi vi har jo kendt hinanden i mange år efterhånden. Men jeg tænker, at lytterne gerne vil høre lidt om det her. Hvorfor du egentlig er blevet psykolog og... Det er jo lang tid siden, men jeg tænker, at det korte svar, det er nok, at jeg altid har været nysgerrig på menneskers tanker og ligesom reaktioner. Det fascinerer mig virkelig meget, hvordan vi kan være så forskellige og alligevel bare have meget til fælles, når vi står i en krise. Og faktisk er det også en af grundene til, at jeg har valgt at tage romanen Doppler med i dag. Ja, det lyder spændende, men jeg synes lige, vi skal give lytterne et godt udgangspunkt for dem, som ikke har læst den her roman. Så kan du lige hurtigt kort fortælle om, hvad bogen egentlig handler om, og ja. Romanen Doppler, den handler jo ligesom om, at der lever et helt almindeligt... Altså Doppler, han lever et helt almindeligt middelklasseliv med job og familie og materiel velstand. Men efter sin fars død og et cykelsturt i skoven, hvor han ligesom slår hovedet, der forlader han pludselig sit liv og flytter ud i skoven. Han tager afstand fra samfundet, kan man sige, og udvikler et ret tæt forhold til en elkalv, som han navngiver Bongo, og så gør han oprør mod det, han kalder kompetencesamfundet. Jeg håber, I lyttede med derude, fordi det er altså nu, vi begynder at gå lidt mere i dybden med den her bog. Jeg tænker, vi kan starte lidt med de her fortællertyper, og ligesom hvad det handler om. Doppler, det er et moderne fiktionsroman, som er fortalt i første person. Det betyder, at Doppler selv er jeg-fortæller, og vi oplever ligesom alt gennem hans synsvinkel. Allerede på side 9, som siger han, at som jeg lige kan læse op her, så lå jeg på kanten af kløften og ventede i flere timer. Altså den her sætning, som han siger, det skaber ligesom en subjektiv fortælling, hvor vi ikke får nogen objektiv sandhed. Vi ser kun samfundet, familien og relationer, sådan som Doppler oplever den, kan man sige. Og det gør ham også til en utroværdig fortæller, fordi hvis vi læser en roman med hjernerystelsesbriller, giver det faktisk også god mening. Mennesker med hjernerystelse oplever ofte forvrænget virkelighedsopfattelse, sådan tunnelsyn og manglende evne til at se nuancer. Det var kloge ord for Bjarne. Men Bjarne, i forhold til det her med starten af bogen, så kan vi blive enige om, at den starter på en lidt anderledes måde. Ja, den starter lidt ret abrupt, kan man sige. Altså, man kan sige, i analysebrillerne, så starter den jo i medias res med sætningen på side 9. Min far er død. Og handlingen er overordnet kronologisk, men med mange flashbacks til Dopplers liv før krisen. Det understreger også, at romanen ikke kun handler om flugten til skoven, men om et menneske, der ser tilbage på et liv, han ikke længere kan måske holde ud. Ja, altså i forhold til det her sprog, som Erland Loe han har brugt i bogen, hvad er det så egentlig for et sprog og stilleje, han godt kan lide at bruge? Man kan sige, at sproget den er meget enkelt. Sproget er skrevet ligesom, som du også sagde, eller jeg hørte det ikke lige helt, men i hvert fald lav stilleje, ikke? Med korte og konstaterende sætninger.
For eksempel, min far er død. Det er meget kort sætning og lav stilleje. Og så som han også siger, og i går tog jeg lyd af en el. Og så siger han også, sådan er det. Altså, det er meget, hvad kan man sige, det er ikke nogen lange sætninger. Det er meget komplekse sætninger, hvis man kan sige det på den måde. Altså, det minder mere om talesprog end, hvad kan man sige, litterært sprog. De korte sætninger er ligesom med til at gøre romanen mere livligt og dramatisk. Så det er ikke nogen beskrivende sætninger, men mere talesprog, som bliver anvendt her i den her roman. Så sproget, den er ofte, vulgært og barnligt. For eksempel på side 13, der siger han, en kæmpe pik, ganske enkelt. Det kan man jo altså gerne grine af lidt. Og så også på side 153, som jeg lige vil læse op her. Hvor skal I hen? Spørger min kone. Fra skov til skov, siger jeg. Vi er på en måde kaldet. Der sker ting derude, og der er brug for os. Min kone ser undrende på mig. Der er noget, vi er nødt til at gøre, siger jeg. Det er vigtigt. Kan du være mere præcis, siger min kone. Nej, siger jeg. Jeg kan være mindre præcis, men ikke mere. Altså her, der kan vi jo se, at sproget er tydeligt, humoristisk. Altså Doppler, han bruger store, højtideligt ord, som man kan sige kaldet. Og så også, og der er brug for os, altså hvilket får ham til at lyde næsten som et profet eller frelser, vil jeg næsten mene. Samtidig kan han ikke helt forklare, hvad der egentlig er, han skal, eller hvorfor det er vigtigt. Og det ses tydeligt, da ligesom konen beder ham mere at være præcis, og han svarer, at han kun kan være mindre præcis, men ikke mere. Det lyder meget også sådan børnesprog, hvis man kan sige det på den måde, og det er måske også på grund af den her rystelse, som han har været igennem. Så man kan sige også, humoren, den opstår også i kontrasten mellem form og indhold. Altså, det lyder stort og vigtigt, men hvad kan man sige, indholdet er meget tomt. Det afslører ligesom Dopplers manglende selvindsigt og viser, at han befinder sig i det eksistentielle krise, hvor han ligesom føler, at noget er galt, men ikke kan sætte ord på det. Og samtidig så vil jeg også sige, at citatet, alle de her ord jeg bruger, det virker lidt sådan satirisk, altså fordi det gør grin med mennesker, der bruger store ord og flosker uden at have et klart formål. Men igennem min erfaring som psykologisk kan det ligesom tolkes som regression, altså Doppler mentalt har bevæget sig til et mere primitivt niveau. Og det ser vi faktisk også ofte hos mennesker i krise eller med hjerneskade. Ja, vi kan i hvert fald alle sammen blive enige om, at Doppler er en utrolig sjov bog. Men bare fordi den er sjov, så har den jo stadigvæk et utrolig vigtigt tema. Altså ligesom det her oprør mod samfundet, som Doppler faktisk tager meget seriøst. Kan du fortælle lidt om det, Jo. Bjarne? Men hvis du faktisk lige hurtigt kunne starte med at fortælle lidt om den her cykelulykke, som viser, at det hele begynder faktisk at blive mere seriøst, efter at han er faldet på cyklen. Jo, den her scene, den er jo helt central. Altså man kan sige, efter cykelstyrtet oplever Doppler noget meget særligt. Han beskriver det sådan her på side 26. Da de værste smerter klingede lidt af, oplevede jeg en velsignet ro. Der var kun skov. Altså, den her oplevelse, den minder jo meget om det, mange hjernerystelsesramte fortæller om. Den her stilhed i hovedet, fravær af tanker og også et behov for at være alene. Og man kan jo sige, for Doppler, der forsvinder hverdagens støj og krav og forventninger for første gang i lang tid. Det interessante, det er jo, at Doppler ikke selv forstår, hvad der ligesom sker med ham. Men han overvejer at søge psykologhjælp. Men det er også på grund af børnesangen, der kører rundt i hovedet. Og ikke på grund af den her cykelulykke eller farens død. Det viser ligesom, at han mangler selvindsigt og ikke forstår, hvor belastet han det egentlig er. Ja, og det her med hans belastelse, det hænger jo egentlig sammen med et andet vigtigt tema. Altså det her oprør, som han gerne vil lave mod samfundet. Jo, helt klart, det vil jeg give dig ret i. Doppler, han oplever det moderne samfund som et sted, hvor man hele tiden skal leve op til normer og værdier og ligesom præstere.
han føler, at alle skal leve ens og leve det samme liv. Og det kommer tydeligt, når han siger, vi bliver født alene, og vi dør alene, som er på side 46. Her der giver han et udtryk for en stærk følelse af ensomhed og også afstand til andre mennesker. Men samtidig der siger han også, at jeg har åndet kompetence og gradvist mistet mit eget liv. Det siger han på side 43. Og kompetencen, det kan man sige, det bliver et symbol på samfundets krav om at være dygtig og effektiv, også vellykket. Og Doppler han føler, at disse krav har virkelig taget kontrol over hans liv. Ja, jeg giver dig fuldstændig ret, Bjarne. Men kan du ligesom prøve at uddybe lidt mere det her med, at hvorfor at cykelstyrtet og oprør mod samfundet egentlig hænger sammen? Jo, den her cykelstyrt, den fungerer lidt som en, hvad kan man sige, en udløsende faktor. Altså, Doppler har i lang tid levet et liv styret af kompetence og præsentation, men uden at ligesom stoppe op. Rystelse, den bryder hans liv på autopilot, og efter ulykken, der oplever han ro, som står i skarp kontrast til det liv, han ligesom havde før. Og det får ham til at se liv udefra. Altså oprør mod samfundet, den bliver derfor hans reaktion på krisen. Så ja, han kan ikke vende tilbage til det gamle liv, fordi rystelse har ligesom afsløret, hvor tomt og meningsløst det ligesom føles for ham. Derfor så vender han sig mod kompetencen og trækker sig væk fra samfundet og ud i skoven. Ja, men bogen den handler jo ikke kun om rystelse og oprør. Den handler også om nogle andre vigtige emner. Kan du fortælle lidt om det? Jo, det kan jeg da godt. Og nej, det er også vigtigt, at du siger det. Altså man kan sige, at Doppler, bogen, altså romanen, den har jo rigtig mange temaer, som hænger ret tæt sammen, vil jeg også sige. Udover det med oprør mod samfundet og også rystelsen, så handler romanen også om den her identitetskrise, som mange også kender fra, ligesom, nu kan jeg ikke lige helt sætte ord på, men er det midtvejskrise, eller hvordan? Ja, en midtvejskrise, jo. Ja, lige præcis. Og så også den her sorg og ensomhed og også fremmedgørelse. Altså for eksempel, så spiller hans fars død en stor rolle også. Men Doppler han siger også selv på side 17, jeg kendte ham knap nok. Ja. Ja, og det altså alligevel påvirker dødsfaldet ham mere, end han ligesom selv vil indrømme. Okay. Men samtidig, der ser vi ligesom hans afstand til andre mennesker, når han siger på side 33, jeg kan ikke lide folk. Ja, skoven det bliver ligesom et modbillede til byen og samfundet. Og et sted, hvor Doppler ligesom også forsøger at finde ro og en ny identitet uden for samfundets krav. Okay, kan man så egentlig på en måde godt sige, at alle de her temaer, som Doppler kommer ind på en måde ligesom hænger sammen? Kan man knytte dem til hinanden? Jo, helt præcis. Rystelsen, der man kan sige, den sætter gang i krisen. Og så farens død, den ligger ligesom den her underliggende sorg. Og kompetencen, den viser samfundets pres. Og ja, og så flugten til skoven, det bliver ligesom Dopplers forsøg på at finde mening. Så tilsammen, der tegner de her temaer altså et billede af et menneske, der ligesom er kørt fast i et moderne liv. Så jo, det vil jeg give dig helt ret i, det du siger, at de hænger sammen. Ja, nu nævnte du lige noget med kompetence. Han taler jo ekstremt meget om den her kompetence. Er det noget, du kan komme lidt ind på og uddybe lidt mere måske? Jo, det er jo, hvad kan man sige, nærmest manisk. Han beskriver hele sit liv ligesom et gennemsyre af kompetence, kan man sige. Altså på side 42 til 43, der siger han ret meget om det, og bliver ligesom lidt klogere på det, kan man sige. For eksempel, der siger han, at jeg var kompetent i børnehaven, jeg var kompetent i skolen, så siger han også for eksempel, at jeg var kompetent studerende og så videre, og også siger han også fik et job, der var så kompetent. Altså, man kan jo sige,
her bliver kompetencer ligesom et symbol på samfundets krav, og der har virkelig kvalt hans autentiske liv. Og han siger også direkte på side 43, Guderne forbyde, at mine børn bliver lige så kompetente som jeg. Altså han retfærdiggør endda, at han forlader sin familie, men med at det vil gøre ligesom mindre kompetente. Altså hvilket viser, hvordan han bortforklarer sin svigt. Ja, nu har du fortalt rigtig meget om Doppler og hvem han er som person, så jeg tænker egentlig bare, at vi skal have lavet en personkarakteristik af ham, ligesom før styrtet her, og så også hvad der ligesom er sket efter. Jo, man kan sige, før krisen, der levede han et ret klassisk liv, eller middelklasseliv, kan man sige. En god uddannelse og god job, og ja, hvad kan man sige, økonomisk overskud og dyre materialistiske ting. Så er han også politisk venstreorienteret. Det siger han. Og så, ja, han beskriver ligesom sig selv på side 42. Det vil jeg lige læse op her. Jeg var optaget af penge og disponerede min tid ud fra ønsket om at få fat i flest muligt af dem. Man kan jo sige, efter cykelstyret, der ændrer han sig meget drastisk. Han bliver en slags vred person, meget misantropisk og ja, også isoleret. Måske kort forklaret, at han er følelsesmæssigt afkoblet. Ja. Ja, altså Doppler, er det samfundet han hader på, eller er det virkelig bare mennesker direkte, som han ikke kan lide? Altså man kan jo sige, at han hader direkte, altså, som han siger på side 33, jeg kan ikke lide folk. Det er et klassisk misantropi. Men romanen den afslører også gradvist, at problemet ikke kun er samfundet, men Doppler selv. Altså, det ser vi tydeligt i nytårstalen, hvor han ligesom bryder sammen. Hvor han på side 105, tror jeg det lige var, som jeg ikke lige helt kan huske, men hvor han ligesom siger, jeg føler mig ensom. Jeg støder alle fra mig, fordi jeg er en idiot, og så videre, ikke? Det er lige sådan de her korte sætninger, jeg kan helt præcis huske, jeg tror det var på 105. Men her, der vender han ligesom vreden for første gang indad til sig selv, kan man sige. Ja, du nævner, at Doppler han føler sig ensom. Han har jo alligevel et par venner i form af Bongo, og så har han altså også en søn, Gregus, som spiller en ekstremt vigtig rolle i den her bog, eller gør han nu også det? Jo, det er fuldstændig rigtigt. Ja, samværet med Gregus, det skaber det, som Doppler selv kalder en ubalance i hans projekt. Simpelthen. Altså, Doppler han vil jo, hvad kan man sige, leve helt alene i skoven og tage afstand fra mennesker. Men alligevel siger han på side 88, jeg holder af min søn. Altså, det er et meget vigtigt citat, føler jeg. Altså, det viser virkelig, at Doppler ikke kan leve helt uden relationer. Uanset hvor meget han prøver. Gregus han bliver ligesom en påmindelse om, at det liv og de følelser, Doppler forsøger at flygte fra. Og ja, bare generelt kærlighed til sønnen, den passer ikke ind i hans idé om at total isolation. Og derfor afslører det, at hans oprør mod mennesker ikke er helt konsekvent alligevel. Ja, og så har han jo faktisk også en ven gennem hele bogen, og det er altså Bongo, og til lytterne derude, så vil jeg bare lige pointere, at Bongo, det er altså en el, så jeg ved ikke lige, hvad du har at sige til det, Bjarne, om du kan forsvare Doppler der. Jo, det var det, der gør bogen helt umørstig, synes jeg. Bongo, han er jo meget, meget ekstremt vigtigt, kan man sige. Og på en måde, hvad kan man sige, ja, men på en anden måde, mere end Gregus. Altså, Bongo er speciel. Bongo, han er en relation uden krav og uden forventninger og uden dom. Doppler han siger til ham, for eksempel, som et citat, jeg kan huske bare op i mit hoved. Du er en god kammerat. Altså, i modsætning til mennesker, så stiller Bongo ingen krav til Doppler. Derfor fungerer han ligesom relation næsten som en form for, hvad kan man sige, hvis man kan sige de psykologiske briller, som en slags selvterapi. Altså Doppler, han kan tale frit, være sig selv,
at læse sine tanker af, uden at blive ligesom vurderet eller kritiseret af Bongo. Så kan man egentlig godt argumentere for, at Gregus og Bongo dækker to forskellige behov for Doppler her? Ja, det kan man godt sige. Altså Gregus han repræsenterer, hvad kan man sige, den menneskelige relation, som Doppler ikke helt kan slippe. Og selvom den skaber konflikter og ubalance, ja. Og Bongo han repræsenterer den her relation, som Doppler han kan holde ud, fordi det er enkelt og kravløs. Sammen viser de, at Doppler har brug for relationer, men kun kan håndtere dem, når de ikke ligesom forpligter ham eller stiller forventninger. Og det siger meget om hans krise og hans flugt fra det moderne liv. Ja, han flygter jo ud til naturen, men senere hen i bogen så betyder naturen mere end bare naturen i Doppler. Kan du fortælle lidt om naturens betydning i bogen? Jo, naturen eller skoven, ja. Altså skoven, den udvikler sig til et meget stærkt symbol på alt det, som Doppler savner i sit liv. Han begynder virkelig at besjæle skoven, kan man sige, på en måde, ja. På hans egen måde, kan man sige. Altså tillægge den menneskelige og næsten guddommelige egenskaber. Han siger for eksempel, skoven tog mig til sig. Og senere hen, der siger han også i romanen, skoven giver og tager. Altså her bliver skoven ligesom beskrevet som noget, der kun kan handle og også træffe beslutninger, næsten som en gud. Doppler han oplever, at skoven har reddet ham fra samfundets krav og fra ham selv, kan man sige. Okay, så på en måde så er skoven faktisk en erstatning for det, som Doppler han egentlig ikke kunne holde ud. Ja, det kan man godt sige. Skoven det bliver en erstatning for fællesskab, religion og mening. Altså, Doppler han begynder faktisk at opbygge en slags personlig religion, hvor ligesom skoven har det højeste, eller skoven er det højeste, og hvor han selv ligesom indtager rollen som en slags frelser. Og det ser vi, når han virkelig omtaler Gregus og Bongo som sine disciple. Forleden dag, der var... Ja. Jeg skulle til at sige noget andet, men det tror jeg ikke er så relevant for det alligevel. Men jo, altså Gregus og Bongo som disciple, og det er både tragisk og komisk, kan man sige. Tragisk, fordi det ligesom viser, hvor isoleret Doppler er blevet, og komisk, fordi han overvurderer sin egen betydning. Og det peger virkelig på et tydeligt storhedsvanvid, altså hvor han tror, at han har fundet en sandhed, som resten af verden mangler. Okay, hvis vi skal komme lidt ind på Dopplers relationer til hans far og i forhold til det her med totempælen, så selvom Doppler påstår, at han faktisk ikke rigtig kunne lide hans far, er vi så enige om, at faren faktisk betyder mere, end man lige tror i romanen? Jo, altså man kan jo sige, at han godt kunne lide sin far, men han kendte ham i hvert fald knap nok. Hans fars død, det er også et vigtigt tema. Doppler han siger flere gange, at han ikke havde et tæt forhold til sin far, men det er også tydeligt, at han har undertrykt sit sorg, i stedet for at ligesom bearbejde tabet. Og skubber han det ligesom væk og fokuserer mere på de praktiske ting. Altså, der er jo den her snak om totempælen, og det bliver derfor et centralt symbol på det. Den fungerer ligesom et selvterapeutisk projekt, hvor ligesom Doppler tvinges til at forholde sig til sin far og deres relation. Og gennem arbejdet med totempælen, der får han ligesom sat en masse følelser, altså en form for følelser, på det projekt. Ja, okay. Den her totempæl, er det egentlig bare noget, han laver for at lave noget, eller virker den rent faktisk på at få det bedre? Ja, altså på sin egen mærkelige måde, så da totempælen den ligesom står færdig faktisk, der får vi det meget godt at vide her på side 166. Han siger, jeg kan mærke, at mit mellemværende med min far er ordnet. Altså det viser virkelig, at Doppler endelig har bearbejdet sorgen og har måske fundet en form for afslutning. Altså totempælen bliver dermed et symbol på, hvad kan man sige, forsoning. Men
Ja, også på hvor svært Doppler har ved at ligesom håndtere relationer og følelser på en almindelig måde. Okay, hvis vi ligesom kan prøve at få en lidt samlet analyse her til sidst, kan vi så egentlig få et budskab på, hvad den her roman egentlig gerne vil ud med? Jo, altså et af de vigtigste budskaber i Doppler er, at man ikke helt kan flygte fra sig selv. Og Doppler han forsøger ligesom at løse sin krise ved at trække sig helt væk fra samfundet og mennesker. Men romanen den viser, at ekstrem løsninger sjældent er den rigtige vej. Altså selvom skoven den giver ham ro og ja, ikke slipper ham for sine indre problemer. Ja, det er jo budskaber, som vi også ser i andre fortællinger, men det er svært at finde en bog, som forklarer det på måden, som Doppler gør. Ja, man kan jo sige, faktisk er der en film, jeg her for nyligt har set, og der synes jeg, at den passer ret godt ind til bogen her, Doppler. Og den film, den hedder Kaptajn Fantastisk. Altså både Doppler og Kaptajn Fantastisk, nu ved jeg ikke lige helt, hvordan man udtaler det, men de handler faktisk om de her, ja, hvad kan man sige, generelt bare mænd, der ligesom vender ryggen til det moderne og materialistiske samfund for at ligesom finde mening og en mere ægte måde at leve på. Og ja. Hvad er det egentlig, de to fortællinger har og fælles dele med hinanden? Jo, det jeg godt forstå. Jeg starter vist lidt ud før dig. Men fælles for dem, det er vist først og fremmest et opgør mod det moderne liv. Begge hovedpersoner, de tager det som afstand for forbrug, arbejder og samfundets forventninger. Og Doppler han flytter alene ud til skoven med en elkald, men ham der her mænd i hovedpersonen, eller hvad kan man sige, i filmen Kaptajn Fantastisk, som hedder Ben Cash, han tager hele sin familie med ud i naturen. Så begge søger væk fra det, de oplever som et tomt og overfladisk liv. Så man kan sige, derudover så handler begge fortællinger om den her, hvad kan man også sige, ja, man kan jo fortolke det på mange måder, men identitetskrise. Doppler han føler sig fanget i en rolle som ægtemand, far og arbejdstager, og virkelig mister følelsen af, hvem han egentlig er. Og Ben Cash han føler også, at det moderne samfund ikke giver plads til ægte menneskelivets udvikling. Og det forsøger derfor at skabe en ny identitet, både for sig selv og sine børn. Ja, nu har vi lige hørt om nogle af lighederne, men er der virkelig ikke nogle vigtige forskelle på de her to fortællinger? Jo, helt klart. Doppler han reagerer mere passivt. Han bryder sammen efter en personlig krise og flygter væk fra sit liv. Måske på grund af den her cykelhistorie, som vi var inde på. Og Ben Cash han er mere aktiv. Han planlægger bevidst sin alternative livsstil og forsøger ligesom at opbygge et nyt samfund for sine børn. En anden vigtig forskel er, at familien Doppler han forlader sin familie, mens Ben Cash han tager sin familie med sig. Og det skaber dog også nogle problemer, fordi børn i Kaptajn Fantastisk får ligesom svært ved at fungere i det almindelige samfund. Okay, så kan man ligesom fortælle, at Doppler og Kaptajn Fantastisk viser to forskellige måder at reagere på den samme udfordring? Ja, det kan man godt. Man kan se, at Doppler og Ben Cash som to sider af samme mønt, kan man sige. Altså Doppler han er en mand, der bryder sammen og flygter, mens Ben Cash er manden, der aktivt forsøger at bygge noget nyt. Så begge historier, det viser, hvor svært det moderne samfund, eller hvad kan man sige, det moderne menneske kan have ved at finde den her mening og identitet, og også den her balance i en verden med konstante krav og forventninger. Okay, så man kan ligesom sige, at Ben Cash og Doppler laver en løsning, men på samme måde så kan den her løsning også skabe problemer. Ja, lige præcis, det har du ret i. Altså både Doppler og Kaptajn Fantastisk, de viser, at isolation kan føles befriende og give ro, men at den også kan være ødelæggende, hvis man bruger den til at flygte fra sine problemer, i stedet for at bearbejde dem. Altså man kan jo ikke helt undgå samfundet her nu til dags, tænker jeg.
For eksempel Når man har læst Doppler færdig, så sidder man nok med et meget vigtigt spørgsmål. Og det er egentlig om skoven egentlig har hjulpet ham, eller om det var spild af tid. Jo, man kan jo sige kun delvist. Skoven den giver Doppler ro og afstand til samfundets krav, men den løser ikke ligesom hans problemer. Og det ser vi tydeligt i slutningen af bogen. Da Doppler han står med sit nyfødte barn, siger han: "Bliv nu ikke for kompetent", det siger han i slutningen af bogen. Og selv i sidste øjeblik, hvor man normalt ville tale om kærlighed og nærhed, vender Doppler ligesom tilbage til sit opgør mod kompetencen. Og det viser, at samfundets pres stadig fylder meget i hans tanker. Okay, så Doppler han kommer faktisk aldrig til at kunne slippe hans skov som hjem. Han vil altid være i den. Ja, det ved vi jo ikke, det må vi se, fordi bogen den slutter jo meget åbent, kan man sige. Altså, han ser stadig kompetencen som noget, der ligesom ødelægger mennesker. Og selvom han vil beskytte sin barn, vælger han ligesom igen at gå. Han tager videre ud i verden for at ligesom kæmpe, som han siger på en af de sidste sider, tror jeg det var. Jeg tror nok faktisk, det er på den sidste side. Og der siger han ligesom, at nu vil jeg lige sige, at det er et felttog. Det er en meget kort sætning. Og så også de her 2 sætninger. Det er en krig og mod kompetencen. Så det er både alvorligt og lidt komisk, fordi Doppler han ser sig selv som en slags frelser. Det er sådan, det tyder på her i bogen. Okay, men hvilken mening er det, man mangler, når man har læst bogen som læser? Man kan jo sige, at man står tilbage som med et menneske, der ikke ligesom er blevet healet, eller helt. Skoven har ligesom reddet Doppler for at få helt sammen, altså brudt helt sammen. Men det har ikke ligesom givet ham en løsning, vil jeg sige. Det hele starter med rystelse ved cykelstyrtet, og ender med, at han stadig er på flugt. Det er jo så det slutter af med. Så må vi se, om der kommer en part 2 af Doppler. Jeg kan høre det, du ikke rigtig lige har styr på dine ting, fordi der er faktisk allerede en 2'er, og der er også en 3'er. Fordi i næste episode, så skal vi altså kigge nærmere på den anden bog af udgaven her for Erland Loe. Tusind tak, fordi I lyttede med til Rystelse. Vi ses igen næste gang, hvor vi har en anden psykolog med, som forhåbentlig har lidt mere styr på tingene. Det er selvfølgelig bare for sjov. Vi er gode venner, vi laver bare sjov. Ja, det gør vi. Tak for det. Tak for i dag. Selv tak. Tusind tak. God dag derude.